Det er alle ikke, der ser billeder, der er fordi, Er du klar? Første case. Jeg lyder 100 cases. Ja. Først ud af 100. Først ud af 100. Først ud af 100. Gold. Ja, det var sgu lort. Ja, hvis vi åbner pink eller højere, så er det et shot. Er der bund, hvis det er gold? Nej, det kan vi sgu ikke. Hvor meget donate for en Nico smider trøjen? Hvad siger du? Det er Nico, der siger det. Hey, nå, fuck. Jeg troede lige, det var lilla. Nico, hvor meget donate for, du smider trøjen, spørger de? 500, 400, så gør han det. Nej, 400, så kan vi bruge de skaldet. Nå ja. Ja, 400 så kan vi bruge de skaldet, 900 så er det trøje over. Gold. Hvad skal jeg skrive live? Join giveaway. Ja. Jeg ved det ikke, bror. Du kan starte lilla, første lilla. Der er 25% chance for, at vi får en gold. Det skulle ikke... Okay, så chat, hvis I også lige skal se giveaway-skilsen, jeg ved ikke, om I har set TikTok. Vi giver det her skill væk. Det kan I vinde. Jeg ved ikke, hvornår vi trækker lov. Måske omkring klokken 9, så om 20 minutter. Og så kommer vi til at give det her væk. Blokken. Det gør vi lidt finere. Jo, jeg har det, jeg har. Har du også på det? Ja, og så claim. Den er fucking fed, seriøst. Sub, så er der spin the wheel. Der er sådan chili. Du har lavet collab med gaming. Eyebrow slit, eller et shot. Sub. Jonas, din far har lige abonneret. Hey, så skal der spinde, Tak for sub. Ja, jeg kan spinde wheel her, så spinner det. Skal du så? Ja. Et shot. Alexander, det er toppet. Vi har fået 2 sub. Hey, tak for det. Der var en sub. Abe John abonneret på niveau 1. Okay. Dolby, vi skal have 2 spins mere. Kom. Hvad siger vi? Gratis klip. Det må så være Alexander, der får gratis klip. Er vi klar? Sidste Svend. Det bliver. Et shot, bror. Det er 10 subs og en middag med Bodil. Det kan du godt få, Markus. Der er lige en rød forbi. Det skal købe. Lilla. That check. Nej. Ja. Kan vi gøre noget for det? Det kan du bare ikke. Min fucking Apple-konto lå så ikke op i Twitch. Hey, den er sgu da fed, den der. Kom nu, løb. Tak for follows. Hey! Sip, du har giftet et sub, bror. Med WJ. Til Sip PJ. Så er det et spin på wheel, hey, så er det et spin på wheel. 25 kroner, tak for dono, tak for dono. Hvorfor kommer du ikke her? 400 kroner, og vi må bruge de skældet. Hvad bliver det? Chili. Spis chili. Nikolaj har trænet. Jeg har engang set Nikolaj spise en habanero chili, mand. Jo. Ja. Jo, der. Jeg kan godt lugte faktisk. Ja. Jeg kan godt lugte. Vi åbner en kæk. Oh my days, man. Rema chili. Ikke Rema chili. Ej, brænder. Hæld noget mælk, Nico. Jeg vil hælde noget mælk. Jeg skal bare drikke øl på. Jeg hælder noget mælk, mor. Hæld noget mælk. Er den for stærk? Ja. Hvad når den lander på den? Jeg skal have mælk nu. Jeg rykker. Facts. Hey, hold da op. Jeg har rykket en liter mælk. Det er fucking stærk. Det er jo sød mælk. Ja, det skulle jeg få. Ej, det er fandme klart. Ikke nu. Jeg drikker min mormor også. Kan vi ikke få webcam derude? Ja, du åbne ikke til. Hvor mælken? Ej, var det lige ved sådan et slag? Det der, det er Nikolajs. Og det er din, bro. Sepp har lige givet et top. Sepp har lige givet et top. Hvad så diff? Det skulle da meget med content at se den roll, er det ikke? Jo, det føler jeg også. Ej, pink, nej! Ej! Første pink! Kom nu lidt, Charlotte! Hey! Kom nu lidt! Ej, den får jeg ikke. Alle kan gerne komme på mækken senere. Nej, bror. Victor pumped op på 14. Han har ikke knappet den. Hey, hvad så, bro? Dolby League. Ui, lille! Ja, kom nu lidt. Dolby. Hvad går den på? Det går ikke for en skid.
Ej, det er næsten FN. Giv mig den, kom mig den. Jeg vil gerne have. Hvad er det, vi skal gøre? Vi kan jo se, hvad vi har åbnet indtil videre. Ja, Åbn lige lidt mere. lad mig lige se inventorial. Eller hvad det hedder. Det er lort. Milton, tak for sub, bror. Tak for sub, tak for sub. Det bliver body tequila bliver respin. Hvad siger du? En med sub. En med sub. Okay. Milton, er du klar, Milton? Okay. Så kom. Respin har ikke spillet downloadet. Okay, så må vi respin. Det tager os 100 år. Snak pænt om vores sub, ikke også? Ja, Milton, jeg elsker dig. Men han skal jo at alle, hvis den lander på en ven hele tiden. Ikke, nej, der respinner vi. Respin, fuck det. Nej, det var Bodil og Nico jo. Ja, Bodil og Nico gør det. Det kan vi godt. Jeg gør det bare ikke igen. Okay, er I klar? Sådan en afstemning, hvad jeg drikker i. Nej, du skal bare sluge den jo. Jeg klarer ikke en stor Skal det hele ned, Victor? Spis den hele, det er dumt at tage en bid. Nej, Victor, helt ro. Det er helt til roden. Det er dumt at tage en bid, bro. Bro. Tag mere. Jeg kan jo sluge det hele. Nej, så tykker du bare. Du bliver nødt til at gøre det hurtigere. Victor, tag en stærk nu. Bubble down. Ja, Victor, tag en bid med. Bare tag det hele. Jo. Fuck, jeg spilder det her lort, mand. Victor, nu tager du fucking chili. Hold da op med tommelfingeren. Bare slip med Nå, ja. Jeg sidder og presser. Hvad var det penge, skal fik? Jeg kunne høre det, jeg havde det i arbejde. Fuck, det er stærkt. Jeg havde det i arbejde. Fuck, det er varmt. Nå, fuck, gør det væk. Jo, bare følg med for synen, så 10 minutter, kommer der giveaway på et tidspunkt. Jeg har været en. Jeg har 2 tilbage. Bro, de der kerner, de rammer min tunge fucking hårdt. Der er et stykke på min tunge. Fuck, det brænder. Så slut til vasken, så du kan spille mælk ud hele tiden. Det virker meget bedre. Så bare tag i munden, skyller rundt i 20 sekunder. Her. Det er bare €1. Alright. Kom nu. Gold. Ja. Det er hyggeligt. Det var en blå, ikke? Perfekt. Det der åbnede vi også Minimum lidt på. work. Og så er det lige, der er stikker på. Ja, what? Prøv at vente om, der er også på den anden side. Minimum work perfekt. Det må da gå på lidt. Kom nu. Hvor skal han join chatten? Hvad er klokken? 54. 5 minutter. Ring! Fucking er djæv. Det vil jeg gerne have på. Det var vanvittigt, så vi tager en ekstra kæmpe. Han kommer lige derover. En trade, det er Alexander, Vi vil rigtig gerne have Wildfire'en. Den er fucking fed, ses. det er bare sådan en classic fade, det kunne være... Ja, det kunne det også. Det kunne vi godt lige gøre. Nej. Tag kameraet lige nu. Hej, Donnie. Hvad så stream? Hej, Vildbjerten. Hvad sker der? Vi har haft 20 til 30 december hele tiden. Ja, lige nu har vi 18. Åh, det er sgu da kedeligt, hva'? En klip det der. Ja, klip det. Jeg har lige taget noget med, ikke? Hey, W. 70, jeg ved det ikke. Mange er også. Kom nu med gold. Stattrack lilla, det er sgu udmærket. Sker der? Der er ikke noget. Snack. Skal han det til min mor? Tak for follow, Cecilie. Så tror jeg, han får et kys. Vi åbner beholderen. Kom nu bare. Åbn craten, du ved. Opløst. Kom nu, gold. Jeg tror, den gutter. Er det faktisk nu tjek? Nej, det er den ikke. Den er rigtig ond, den her. Chat, den er jo sleek as fuck, you know what I'm saying? Like, kom nu lidt. Og vi har en Shinobu. Shinobu. Den har vi sgu givet væk. Nej, den har vi jo. Den er givet væk. Ja, vi giver bare en til. Jeg køber en til. Det er ikke problem. Vi giver en til dem her. Og en Black Lotus. Den er jo stilet, den her. Den har vi givet væk også. Jeg giver en til. Jeg har noget købt for 26. Okay. Det er ikke, der er set billeder, der er fordi, Kroppen lidt. Kæft, den lortestad. nej, jeg skal sige stille nogle gange, ikke? Oj, Ej, det må penge igen. Nej. Hvorfor får jeg scout 2 gange i streg? Nej, min bitch, jeg Ej, jeg ramte ham. Ja, lad mig prøve. Nej. Hvordan dræbte du mig ikke med AVP? Det var en scout. Hvorfor vil du ikke møde nogle kendte? Hvorfor har jeg modtaget byttetilbud? Sig det, hvad det der er. Ja. Tomat for stein for nøgler. Den er byttetilbud, bro. Ja. Hvad er det? Ej! Guld! Kom nu, guld. Kom nu lidt.
Fuck, hvor er det dårligt. Stat track. Jeg laver lige så mange trade-ups, at du kan få en guld case, ikke? Kan man ikke få det? Nej. Jeg hører på Hvordan får man så opgave til liv? Hey! Dårligt, når Liverpool har tabt til Bournemouth. Abe John vandt. Du vandt. Kom med det! Reroll. Vi fik den her pink. Hey. Jeg ved ikke, om det går for noget. Jeg er næsten råd til et rød trade-up. Ej, jeg vil. Næsten, men ikke helt. Vi skal da ikke se penge. Du kan også smide dine... Nej, det er jeg skal ikke smide noget. Nej, det er 10. Det er 10. Kan man så få en Dragon Lord, hvis man... Det er jo bare plads på lige nu. Hørte du, hvad han sagde på det? Han sagde lidt, jeg hørte det. Sig det igen. Kan man få en Dragon Lord som trade-up? Så ja, det er en samtale. Ja, hvis vi lægger 11 penge, så kan vi gøre på en Dragon Lord. Kan man? Ja, Køb 5 Men billige er det ikke pink. rød? Køb 5 billige pink. Ej, bro. Det er alt for dyrt. jo, en Dragon Lord, den er rød, bro. Det er min, synes jeg. Trade up en Dragon Lord for en her. Kan man ikke? Ikke med 10 penge. Men det er jo en rød, Øj, ikke? nej, den er ikke fake nu. Men det er ikke... Øj, den er god. Jeg tror, den er mindre UR, Loki. Jeg tror også, den er mindre. 38 40. Det tror jeg. Jeg er ikke vi er jo sikker. til Det det kan også godt være, det kun er 18. Vent lige. Vil vi købe en lav? Ja, det er kun 18. Prøv at tænke, hvis den var factory new. Det er 400 $. Hvorfor er stat track mindre værd? Nå, jo. det er det. Hvor er det? Nå, tjek de andre. Ja, det har jeg gjort. Det er 7 og 8 og $5. Prøv at tænke, hvis jeg har fået en factory nu, så er jeg sidst mindre end nogensinde.